Hej, jeg hedder Jakob Engel, og jeg er frivillig teamleder på Adventure Mission, som er et missionsteam, der holder til på Kolding Internationale Højskole. Her den 7. november rejser vi 9 personer til Asien for at være med til at sprede håb, glæde og fred. Praktisk set gør vi det gennem at give mad og medicin til dem, som ikke har. Vi kan også godt tænke os at være med til at male eller bygge et hus til de fattige. Men det, som også skiller os lidt fra andre teams eller organisationer, er, at vi gerne vil sprede Bibelens glædelige budskab, så mennesker kan få indre fred og kontakt med deres skaber. Det første sted, vi starter med at rejse hen, er Filippinerne, hvor vi skal besøge en slum, der ligger tæt på hovedstaden Manila. Den er kun 1 kvadratkilometer, men der er presset 100.000 mennesker ind på det her lille areal. Her er der et missionærpar, som har boet i slummen de sidste 10 år og gør et fantastisk stykke arbejde i at give mad til mennesker. De har reddet tusindvis af børn på grund af det her. Og de er også med til at bygge nye huse til mennesker, som bare lever under en plastiksæk eller under et blækskur. Så her får vi lov til bare at komme ind og støtte op om og være med til at give håb til de her mennesker og fortælle dem, der er en mulighed faktisk for at overleve, selv i svære kår. Efter vi har været i slummen, rejser vi til et andet sted på Filippinerne, som hedder Subic. Her skal vi besøge et børnehjem, hvor børnenes forældre er i fængsel, så de har ikke forældre til hverdag til at tage hånd om dem. Så de får lov til at komme her på børnehjemmet og få en seng at sove i, tøj at tage på og mad at spise. Og her til børnehjemmet hører der også en skole, som er udsprunget fra det her børnehjem her. Og det betyder også, at de kan få lov til at få skolegang, få lov til at få en uddannelse, få lov til at få noget akademisk puttet ind, så de har mulighed for også at få et job senere hen i livet. Her vil vi bare have lov til at lege med børnene og give dem en rigtig god tid. Men vi kan også rigtig godt tænke os at være med til at støtte dem med nye madrasser eller stole, nye skolebøger eller hæfter eller legetøj, som de har behov for. Til sidst på vores tur rejser vi til Kambodja, som er på mange måder et rigtig ødelagt land. Her kommer vi også til at støtte op om de missionærers arbejde, som allerede er der, og kan få lov til at give en udstrakt hånd der. Mit budskab til dig, det er, at du kan være med til at støtte mennesker, som ikke har meget. Der er så mange mennesker, der lever under fattigdomsgrænsen her i verden, som er under 15 kroner. Og der kan du få lov til at række ud, for eksempel ved at give mad, medicin, maling eller madrasser, stole eller skolebøger, eller måske et helt nyt hus til dem, som ikke har noget. Du kan hjælpe mennesker i nød, og det kan du gøre ved at sætte nogle penge ind på det kontonummer, der står herunder. Så vil jeg forvalte pengene fornuftigt og sørge for, at dine penge kan få lov til at gå til nogen, som har brug for det. Du kan også støtte mig personligt i mit frivillige arbejde, og alt efter hvad du ønsker at hjælpe med, så kan du mærke overførslen med enten missionstur eller Jakob. På forhånd mange tak for dit bidrag, og Gud velsigne dig.